Hej, jeg hedder Poul Nyrup Rasmussen, og jeg er ordføreren for ESP, de europæiske socialdemokrater i Europa. Den 7. juni i år håber jeg, at I røster til Europaparlamentet, og jeg håber, at I røster på Marita Ulvskog. Vi har brug for erfarne og engagerede politikere og socialdemokrater i Europaparlamentet, og Marita gør en stor skillnad. Derfor røster den 7. juni og røster på Marita. Som jeg sagde, det bliver en stor skillnad til stor fordel for Sverige og for os alle. Tak.